Jeg starter som altid med at lægge lidt base coat for at beskytte mine negle. Og så lægger jeg et sådan lyserød lilla neglelak. Og så lægger jeg noget liquid palisade rundt om min negl på mine fingre. Og hvis du ikke har set min øje, så skal jeg nok linke det under videoen. Og så vælger jeg det sted, jeg vil bruge på min stempelplade, og kommer neglelak på. Så skraber jeg det overskydende væk, og bruger mine stamper. Og det ser så sådan ud. Og så dumper jeg det bare ned på min negl. Så fjerner jeg liquid palisaden. Og så har jeg bare fjernet alt det udenom. Og så lægger jeg et lidt topcoat. Og jeg lægger bare en sten, eller jeg sætter en stor sten. Og så lægger jeg et lidt topcoat igen. Det var så alt for den her video. Jeg håber, du kunne lide den. Hvis du kunne, må du meget gerne like, subscribe og dele. Og hvis du har en idé til, hvilken video jeg skal lave næste gang, så skriv det under videoen. Find mig på Facebook, Snapchat og Instagram.